let's go. Ej, Ja. Der var fart, god fart, over bumpen, forbi koloniherren. Så er der ved den. Ja! Nej! Ja, tak! Okay. Nej. Der er fart på. Ja! Forbi koloniherren. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Und los geht es! Oh! Direkt! Oh!